Velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne snakke om 10 grunde til, at jeg hader at være pige. Det kan godt være, at I piger derude kender den og sådan noget. Eller kender det. Det kan godt være, at videoen ikke er så meget til drengene, men så kan drengene jo høre, hvad pigerne hader ved at være pige, ikke? Okay, lad os bare komme i gang. Første ting, jeg hader ved at være pige, det er menstruation. Altså, alle ved det. Alle piger har menstruation, og det gør så ondt. Smerter, det var, man kunne så dræbe, fordi de der smerter gør så ondt. Det er helt sygt. Du får ømme bryster, du får ondt i maven, og du ligger bare og krammer din pude, eller bamse, eller kæreste, hvis du har en kæreste. Ligger du og krammer ham hele dagen, og du kan slet ikke, altså, jeg har oplevet mange gange, hvor jeg slet ikke kunne gå, eller, altså, det gjorde bare så ondt. Det eneste gode ved at have menstruation, der er ikke nogen gode ting ved det. Det lugter, det er rødt, og det er blod, og det er klamt. Men du får chokolade af din mor. Tak mor. Skud til dig. Næste ting. Tøjkris. Jeg har fucking meget tøj. Men det kan jeg ikke altid sådan, jeg kan ikke altid finde tøj. Hvis jeg skal til fødselsdag eller altså bare til en fest eller et eller andet, og jeg har tonsvis af bluser, jeg har ikke nogen bluser. Fordi, altså, det er bare en pige-ting. Det kan ikke passe, hvis du skal have sorte bukser på. Selvfølgelig det er nemt, sorte bukser og en bluse. Men den bluse er bare ikke flot i dag. Sammen med de 500 andre bluser du har. Det er bare ikke flot. Tredje ting. Det er mad. Okay, jeg kan lige så godt sige det sådan der. Drengene, de kan bare spise pizza mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Altså hele ugen. Drengene, ja, de kan spise pizza hver dag i en hel uge. Og altså derudad. Og selvfølgelig de får bumser og sådan noget, men de fleste de er ligeglade. I forhold til os piger, spiser vi 2 pizzaer på en uge, så bliver vi kaldt fed og klam, og altså får vi en bums, så er det 3. verdenskrig, og man kan ikke dække det, og man kan lige så godt lade være med at spise det. Salat. Det er åbenbart bare sådan en ting piger skal. Okay, fjerde ting, det er når jeg synes i hvert fald, hvis jeg sidder nede i klassen og skal spise en banan. Måske er det ikke sådan, altså det er bare en banan og sådan noget. Men jeg føler, at alle kigger på mig. Det er bare sådan. Ja, alle kigger på mig, når jeg spiser banan. Det er måske ikke den største sådan hadeting. Det er ikke det, jeg hader allermest ved at være pige. Men jeg føler virkelig bare, at alle fucking kigger på mig. Og jeg skal lige lukke vinduet, fordi fuck det rammer udenfor. Nå. Det der med at spise en banan, og ja, man føler bare, at alle kigger på en. 5. ting. Jeg er en pige, eller piger er piger, no shit, men vi skal føde på et eller andet tidspunkt. Altså, medmindre vi ikke kan få børn, men det satser vi så på, at vi godt kan. Vi skal føde, og det kan tage flere timer, det kan tage 2 dage. Altså, min mor, hun fødte mig på det ved jeg faktisk ikke, 5 timer eller noget. Men forestil dig at ligge 5 timer på et bord og presse et barn ud af dig. Au. Jeg siger au. Forestil dig det. 5 timer. Der er nogen, der 24 timer. En hel dag ligger de bare og presser et barn ud af sig selv. 6. ting. Det er overtænkning. Når man er pige, så tænker man over rigtig mange ting. Man tænker, kunne han nu lide den trøje, jeg gerne vil gå? Altså, hvad synes han nu om, at jeg havde sat håret? Og hvad synes han nu om det der? Og det der? Man kan tænke, jeg er ikke god nok til mit matematik, jeg er ikke god nok til mit dansk, whatever. Altså, man tænker bare alt for meget over tingene. Sådan der, at var det nu det rigtige kamera, jeg købte? Var det nu den rigtige telefon? Sådan der virkelig bare alting. Alting, det tænker man bare alt for meget over. Sådan at, nu tager vi den her. Synes jeg egentlig, den var flot, eller skulle jeg have valgt en anden farve? 7. ting. Okay, som pige, så kan jeg bruge rigtig meget tid på at gøre mig klar om morgenen. Bare i det hele taget at gøre mig klar. Jeg kan sagtens tage et bad på en halv time, 40 minutter eller et eller andet. Hvis jeg synes, det er bare rart at stå under hanen derude eller noget. Og så skal jeg vælge tøj igen, tøjkris. Så skal jeg sætte mit hår, så skal jeg lægge min make-up, og det kan sagtens tage flere timer. Men jeg kan også godt gøre mig klar på 5 minutter. Så er det bare intet make-up og tøj, der bare er blevet klasket på, og har ikke noget været i bad. Og altså, det er heller ikke lige så lækkert, vel? Så man bruger fucking lang tid om morgenen. Det gør jeg i hvert fald. Jeg er nødt til at åbne det. 8. ting, det er... Hvad fanden var det nu? 2 sekunder.
Hvorfor har han julesang mere? What the fuck? 8. ting. Det er sådan, som pige, så skal man virkelig barbere sig. Man skal barbere ben, man skal barbere under armen, man skal barbere sig dernede. Og det er hårdt. Man skal også plukke øjenbryn. Hvis øjenbrynene ikke lige sidder ordentligt, så skal du lige gøre det. Og det gør monster. Dine ben, dem skal du barbere hele tiden. Altså, jeg begynder at få dem vokset, fordi at det er nemmere, og jeg kunne klart anbefale, at du skulle få vokset ben. Selvfølgelig, det kan gøre ondt og sådan noget, og du ligger og smerter, men seriøst, dine ben er så glatte. Jeg tror, i næsten 3 uger, der havde jeg ingen hår på benene, og mine ben, de var bare så glatte. Nu har jeg fået en lille smule hår på benene igen, og så skal jeg bare vokses igen. Så det er bare at bestille tid til en voksedame, eller købe noget voksel eller sådan noget. 9. Det er dramaet mellem os piger. Seriøst, vi kan blive uvenner over, at man ikke kommer til tiden. Det der drama, der bare er bare sådan, ej, fuck, hun var bare en killing. Altså, hun kom 5 minutter for sent, og vi havde aftalt, at det var præcis der og præcis der og sådan noget. Det kan være over, at man har lånt en trøje ud, og man så ikke har fået afleveret den. Det kan være seriøst alt. Bare dramaet mellem piger. Jeg tror også, at jeg sådan er meget... Jeg hader det der drama mellem pigerne. Men jeg har også altid hængt mere ud sammen med drengene. Jeg hænger mere ud sammen med drengene nede i skolen, og jeg er bare sådan mere den der pige, der hænger ud med drengene. Det kan jeg bedre lide, så. Men seriøst, dramaet mellem pigerne. Jeg hader det. Sidste ting, det er, når ens mor bare ikke forstår, at man mangler penge til tøj. Du kan sagtens have 500 kroner på din konto, men det er jo dine egne penge. Så, mor, jeg mangler 500 kroner til mit tøj. Jamen, du har 500 kroner på din konto. Mor, jeg mangler bare penge til tøj, og du kan bare ikke forstå det, og... kan du ikke bare forstå, at jeg mangler penge? Eller jeg mangler tøj, eller jeg mangler bare... du vil ikke bruge dine egne penge på tøj. Så jo, sådan har jeg det også, men hvis jeg kan slippe for at bruge mine egne penge, så... er det der bare win-win situation. Det med, at ens mor bare ikke kan forstå, at man mangler penge til tøj. Eller sko for den sags skyld. Se, lige i øjeblikket så render jeg rundt med sådan nogle fucking klamme nogle. Jeg vil gerne have nye sko. Men nej, jeg må ikke få nye sko. Jeg vil have nye sko. Jeg har ikke fik nye sko. The tears are filling up their glasses. No eggs. Ja. Okay. Det var alt, jeg havde at sige for i. Okay. Mit kamera gik tør for strøm. Så jeg vil bare lige slutte den her video af og sige tusind tak, fordi du vil se den her video. Det betyder rigtig meget, og jeg håber virkelig, du kan lide den. Giv den et like, hvis du godt kunne lide den. Det gør mig rigtig glad. Ellers så skriv ned i kommentaren nogle idéer til en anden video, fordi jeg har ikke så mange idéer, og har virkelig brug for brug for nogle idéer. Så skriv ned i kommentaren, hvis du har nogen. Og ellers så tusind tak, fordi du så med i den her video. Husk at abonnere, hvis du har lyst til at følge mere med til mig. Det vil gøre mig super glad. Hej!